Halløj til dig. Der har jeg valgt bunke nummer 1. Skal vi se, hvad der er. Her er beskeder. Det første, jeg lagde mærke til, da jeg begyndte at trække de kort til dig, det var, at der er et stort tema omkring lys. Det kan være altså sådan lys inde fra dig, men ja, generelt lys. Og når jeg sådan tænker på lys, så forbinder jeg det både med sådan vores sjæl, og jeg forbinder det med glæde, og noget, der er virkelig ved at åbne sig og udvikle sig. Og jeg har en eller anden følelse af, at der er noget, du længe måske har længtes efter, som er ved at åbne sig. Men jeg har samtidig også en følelse af, at det er vigtigt, at du tør åbne dig, og tør åbne dig op. Der er også et eller andet, der sådan siger mig, at måske har du haft en periode, hvor du har, det kan være, du har været nedtrykt, eller at der er noget, som du har drømt om, men som ikke rigtig er lykkes endnu, og det kan være kærlighed, det kan også bare være det her med, og det kan også bare være det her med glæde. Der er sådan, wow. Jeg lagde lige mærke til, at vi har flere firtaller på kortet. Måske, nu siger jeg det bare, fordi det kan være, at det giver mening for nogen. Måske har du oplevet at se tallet 444, altså 444. Ofte her på det sidste. Og jeg kan ikke lige huske, hvad 444 betyder. Men prøv at gå ind og google det og skrive 444, og så enten skrive betydning, eller engletal, eller angel number, eller meaning, eller altså nogle gange så vælger jeg, og det gør jeg egentlig oftest, skriver det på engelsk, fordi så nogle gange så kommer der bare en mere tydelig besked igennem. Ja, der er et eller andet med at turde åbne dig op til glæde og til alt det dejlige i livet, og dit eget lys, altså det her med at tro på dig selv, og tro på, at du er fantastisk, som du er, og at når du stråler indenfra, når du skinner, og når du tillader dig at være den du er, og sådan noget, så virker det enormt tiltrækkende på omverdenen, og det smitter af på omverdenen. Altså det er virkelig sådan forstærkende. På det her kort hernede, der står der True Love. Men hun kigger sig selv i spejlet og tager imod den der blomst. Ligner det i hvert fald. Det ligner, hun tager imod en blomst fra den anden måske. Ja, så der kan være noget omkring selvkærlighed og troen på dig selv, og troen på, at dine drømme kan lykkes, at du kan få det, du ønsker dig. Kejserinden heroppe, som er gravid, er også symbol på, i det her tilfælde, at der er noget inde i dig, som har været, som har spiret i lang tid. Altså hun er højgravid,
Så der er et eller andet inde i dig, nogle drømme eller idéer, eller et eller andet, der har udviklet sig, som er klar til at blive født nu. Mønternes S heroppe, altså S'er handler om nye begyndelser, og der er et eller andet også, når det er S'erne, handler det om manifestering. Der er virkelig et eller andet, der skal ud af dig nu. Noget, der skal frem i lyset. Om det er en idé, eller om det er dig, der skal begynde at åbne dig mere op og være mere synlig. Det ved jeg ikke, men det ved du selv. 7 stave heroppe kan handle om på en eller anden måde at føle sig presset eller trængt op i et hjørne eller noget. Altså der er alle de der stave der peger op på hende. Og det får mig til at få sådan en følelse af, at der kan være noget frygt for at blive dømt, eller altså, og det kan være frygt for at blive dømt for at være forkert, eller være for meget, eller alt muligt. Altså det er klart, at når der er lys på en, eller fra en, at så bliver man jo synlig, og når man er synlig, så kan der jo også ske de her ting her, at der er nogen, der vil dømme, men sådan vil det jo altid være. Der er altid nogen, der vil dømme en. Men hende på billedet, hun kigger væk. Og så er hun meget, meget, meget centreret i sig selv. Meget sådan, jamen, hun sidder og er meget stærk i sit eget lys. Og hun vælger simpelthen at fokusere et andet sted, end på alle de der stave, der peger på hende. Det er ikke der, hendes fokus er. Hun har også lukket øjnene, så det fortæller mig også, at hun er meget mere fokuseret indad. Så det er røv ligegyldigt, undskyld mit sprog, men det er fuldstændig ligegyldigt, at hvad folk tænker og mener og føler omkring hende. Fordi at der er noget, der er vigtigere for hende. Noget indefra, der bare har brug for at komme ud, og har brug for at være, og brug for at få plads, og ja. Ja. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil begynde at afslutte den her med at sige, at hvad end det er, at du går og har til at spire inde i maven, inde i dig, så få det ud nu. Det er et mega godt tidspunkt at få det ud. Og jeg har virkelig følelsen af, at hvis du tør at åbne dig op, hvis du tør at åbne dig selv op, og tør at være sårbar, fordi det er man jo selvfølgelig, når man er synlig, alle de der ting der, så vil det virkelig, virkelig føre rigtig meget godt med sig. Masser af glæde og succes, og men du skal give dig selv lov til det. Ja. Det skal ud nu. Og ja. Jeg tænker bare, at det er det. Jeg håber, det giver mening for dig. Og husk, at hvis du vil have nogle flere beskeder, og mere personlige beskeder, så er du velkommen til at sende mig en besked og bestille en læsning hos mig. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig dejlig dag, og ja, vi ses måske en anden gang. Hej med dig. Der er der valgt kortbunke nummer 2.
Lad os se, hvad der er for nogle beskeder til dig. Temaet i den her læsning, eller overskriften, eller hvad man nu kan kalde det, som var noget af det første, jeg lagde mærke til, er, at der er et tema her, der handler om mod og healing. Og jeg har også en følelse af, at det her mod her, at det er noget, som... Altså jeg har en følelse af, at healing handler om noget fra fortiden, og at det også har betydning for det her mod her. At der er noget, der skal slippes, og der er nogle gamle historier, der skal skrives om, eller i hvert fald skal der tages en beslutning om, at fortiden er fortid, og at det er dig, der bestemmer, hvordan at det skal se ud fremadrettet. Der er rigtig meget omkring at tage nogle, turde tage nogle skridt ud i noget nyt. Bevæge dig ud på en ny rejse. Igen, så har jeg lyst til at sige, at der er noget i forhold til den her fortid, at måske er du blevet ved med at gentage nogle gamle mønstre, og du gør, som du plejer at gøre, og tænker, som du plejer at tænke, og føler, som du plejer at føle. Og jeg har også en følelse af, at det faktisk er frustrerende for dig en gang imellem, at det er det, du ender i. At du ender i det samme, de samme følelser, at når der er noget, du egentlig gerne vil, noget du gerne vil lave om på, eller noget du rigtig gerne vil opnå, at så er det ligesom om du spænder ben for dig selv, fordi du gentager det samme. Fordi det er det velkendte, og det er det trygge. Det kan også handle om, at usikkerhed, det kan jo handle om mange ting, men har også en følelse af, at den her fortid her, at du skal se det som noget du skal lære af, og du skal tage det med som noget visdom. Altså jeg ved godt, fortiden kan jo ikke forsvinde. Fortiden er der jo, og den er en del af dig og din tidligere historie og sådan noget. Men du skal prøve at tage det, i stedet for at i stedet for at tage sådan det dårlige med, eller tænke, nå, men se, nu kommer jeg til at gøre det igen, eller nu dukker de her følelser op igen, og nu, det har jeg ikke lyst til at mærke, og så gør jeg noget, jeg godt ved er skidt, men jeg gør det alligevel, fordi det er det, jeg kender til. Nu tabte jeg tråden. Men i hvert fald, så der er noget, du skal beslutte dig for, så du ikke bliver ved med at sidde fast i det der mønster, men så du rent faktisk begynder at skabe det her liv, som du gerne vil have. Det, som du drømmer om, og det kan jo være, at du har været inde i en periode, hvor du har følt, at tingene er gået i stå, og måske har du også følt, at du har været meget alene med de følelser, der har været. Det kan være, at du har haft en identitetskrise. Der kan være rigtig mange ting, der er sådan dukket op der. Det kan være, at du lige pludselig kom i tvivl om din retning, og hvem, ja, det siger jo sig selv i forhold til identitetskrise, men kom i tvivl om, hvem du egentlig er. Og det har jeg altså bare sådan lidt, at det er sundt at nå dertil, hvor
hvor alting lige bliver sat på pause, så man kan stille spørgsmålstegn ved sit liv og sine mønstre, og mærke efter, hvad det egentlig er, man gerne vil. Og det kræver mod at gøre noget andet, end det man plejer. Fordi vores underbevidsthed vil bare helst gerne have det, vi kender. Fordi det er trygt, og det er velkendt, og så er det faktisk fuldstændig ligegyldigt, om det er sundt for os, om det er godt eller skidt, fordi det er ikke, vi skal bare overleve. Så det ubevidste eller underbevidste og alt det der er egentlig fuldstændig ligeglad med, om det fører til retning af det, vi gerne vil. Men den bevidste del, det er så den, vi skal have til at samarbejde, så at vi kommer til at komme videre og tage handling på de her ting op, begynde at få nogle nye mønstre, fordi at alle de her mønstre, som vi gentager, jamen det er jo blevet kodet ind i os på et tidspunkt, fordi det er blevet gentaget igen og igen og igen og igen. Så hvis vi gerne vil have det nye, så skal vi til at træne det og gøre det igen og igen og igen, indtil det bliver trygt og læret i kroppen som noget, der er velkendt. Og det bliver de nye vaner. Jeg lægger også lige mærke til de 2 kort heroppe, i forhold til, altså det som det fortæller mig er, at måske du lidt har en tendens til at være oppe i hovedet, fordi at følelserne, de virker så overvældende, altså ja, der er et eller andet i forhold til, at de her følelser her kommer til at virke så store og overvældende, så du tør ikke at, du tør egentlig ikke at give dem plads, fordi at du er bange for at drukne. Derfor har du måske en tendens til bare at vælge det, du kender, og måske stikke lidt af fra det. Men i virkeligheden, så er det ikke dine følelser, der er det farlige eller det overvældende. Det er mere dine tanker omkring, hvordan hvordan at det vil... Ja, det er mere frygten for, at du vil blive overvældet, eller frygten for, at du ikke kan klare det, eller frygten for, at det gør for ondt, og så laver du nogle handlinger, men faktisk så de her handlinger, du måske kan finde på at lave, kan gøre, at du får det dårligt igen. At det er mere de handlinger, jeg kan ikke huske, hvem der har sagt det, der er et eller andet, der har sagt på et tidspunkt, at det er ikke følelserne, der er de farlige, eller der gør ondt. Nej, det er ikke følelserne, der gør ondt. Det er alt det, du gør for at undgå at mærke dem, som gør ondt. Fordi følelser er bare følelser. Og det er mere vores tanker omkring, hvad der kan ske, hvis vi føler de følelser, at der egentlig er de mest smertefulde. Ja, så der er noget med at vælge, mærke efter og få givet slip og begynde at tage nogle handlinger, som stemmer overens med det, som du gerne vil opnå. Dine handlinger og dine tanker og alt det der skal afspejle det, som du gerne vil opnå, og det du gerne vil opleve. Der er egentlig sådan en god blanding af både maskulin og feminin energi i kortene, fordi jeg lagde lige mærke til start med, der tænker jeg egentlig, wow, en maskulin læsning. Der er sådan meget, der er svære og rustninger og ridder og alt sådan noget, men der er lige så meget feminin energi. Så der er noget med at finde sådan en god balance mellem tanker og følelser, og mellem handling og
og tilbagetrækning eller afslapning og ja. De 3 kort her er sådan lidt det samme. Herover han står heroppe på bjerget her, eller bakken, og kigger ud på den her sti, der er, ja, jeg skulle til at sige uendelig, men man kan i hvert fald ikke se hele vejen. Her står han også og kigger på en sti. Og man kan heller ikke se det hele her, men hernede er der i hvert fald lys. Og herover er der endnu en, der er på vej ud på en rejse. Så der er noget med at tage det første skridt. Tro på, at det er muligt at tage det første skridt. Og rumme den der frygt der. Fordi det er okay, at den er der. Det er okay, at det vækker en masse følelser i dig. At, når du begynder at gå ud på den her nye vej her, begynder at måske leve et helt nyt liv, end det du har gjort før. Men der er noget, der skal brydes nu, så at du kan få det, som du gerne vil. Få det liv, som du gerne vil. Uden tvivl har du gjort noget arbejde. Men der er et eller andet, der ikke føles sådan helt tilfredsstillende nok. Der er noget, der mangler. Det føles som om, at du har det sådan, som at der er noget, der mangler, for at det kan være sådan helt tilfredsstillende. Der er et eller andet, jeg føler, jeg mangler et eller andet. Måske er der en person i dit liv, som du måske beundrer, eller som lever det liv, som du egentlig godt kunne tænke dig, eller som, måske er det ikke hele det liv, du godt kunne tænke dig, men måske er der nogle elementer i det, som du også gerne vil. Det kan være en, du ser op til, eller en, du beundrer. Kan også være en, som har sådan en god indvirkning på dig. Som du kan støtte dig op af. Jeg vil umiddelbart mene, at det er en kvinde, men det kan også være en mand. Ja. Hun kan være et godt forbillede, eller sådan en god inspiration. Har en følelse af, at det er en, der giver dig ro. En meget vis kvinde, og en, som egentlig sådan har succes, har jeg lyst til at sige. Altså hun har, og succes kan jo være mange ting. Det behøver ikke betyde, at hun tjener flere tusind kroner eller millioner, eller er kendt i hele verden, eller altså succes er jo mange ting, og det er jo individuelt, hvad vi forbinder med det.
Det kan bare være en, der egentlig er et godt sted i livet, og som har det godt med sig selv, eller har det godt med sit liv. En, der har en god balance mellem at få gjort ting, og få slappet af, og en, der egentlig, en, der er et godt sted i livet. Og måske er der noget i det, som du beundrer helt vildt. Og så vil det være rigtig godt at lære af det. Se på dem, hvad er det hun gør? Hvad er det hun gør, som virker? Og hvad kan du lære af det? Hvad kan du bruge på dit eget liv og lade dig inspirere af? Ja. Så jeg vil til at afslutte nu, men i hvert fald så få givet slip på den gamle fortælling om dig. Bryde de mønstre der på en eller anden måde, og den bedste måde, skulle jeg til at sige, det er faktisk den eneste, jeg kender. Det er ved at gøre det, som jeg frygter. Altså udfordre den her frygt her, og det, som man fortæller sig selv. Ture og mærke de følelser, der dukker op, når man gør det. Fordi at hvis vi gør, som vi altid har gjort, så får vi, som vi altid har fået. Eller så oplever vi, hvad vi altid har fået. Oplever, hvad vi altid har oplevet. I virkeligheden, så er vi bare en pladespiller, der kører i ring hele tiden. Indimellem går i hak. Så pladespilleren, skulle jeg til at sige, pladen skal skiftes, så det er en ny musik, som der bliver afspillet. Ja. Jeg håber, at du kunne bruge nogle af budskaberne i læsningen, og hvis du ønsker en personlig læsning, hvor det er udelukkende dig, jeg stiller ind på, så kan du sende mig en privat besked, og så aftaler vi nærmere, og ellers så vil jeg bare ønske dig alt det bedste. Så nåede jeg til den tredje og sidste læsning. Dig, der har valgt kortbunke nummer 3. Number, jeg skulle til at sige både number og nummer. Nå, lad os se, hvad der er til dig. Ja. Lad mig lige se i gang. Der er noget med nogle muligheder. En masse drømme og en masse idéer og måske en tvivl om, hvad du skal, eller om det overhovedet kan lade sig gøre. Måske er der lidt mere forestilling om, hvad du drømmer om. Altså lidt for meget drømmeri, end der egentlig er, eller har været, har jeg lyst til at sige. Det er ligesom om, at du ikke har vidst, hvad du skulle handle på. Men der er 2 kort i den her læsning her, hvor der virkelig er fart på. Så jeg har en følelse af, at der lige pludselig kommer til at være fart på et eller andet. Om det er en eller anden form for en åbenbaring, du får, der gør, at du får taget handling og får besluttet dig og er målrettet og
Der er også rigtig meget omkring at få mærket indad og lytte sådan til dig selv. Måske skal du meditere for at finde den her, for at finde det her svar på, hvad det er, du egentlig gerne vil. Det kan godt være, at du har en masse idéer, men det kan også være, at nogle af de her idéer er noget, du tror, du gerne vil, eller tror andre vil kunne lide, eller, og det er måske ikke noget, der sådan virkelig kommer inden for dig af. Hvis nu alt var muligt, og du overhovedet ikke skulle tænke over, hvad andre synes, eller om det kan lade sig gøre, eller noget, hvad er det så, du vil? Hvad kunne du så tænke dig? Jeg har virkelig sådan en følelse af, at der er vildt mange muligheder for dig lige nu. At der er døre, der åbner sig for sig, døre, der åbner sig for dig. Og at de her døre åbner sig for dig, fordi du begyndte at tage handling, eller fordi du begynder at tage handling, og at du målrettet og besluttet og tænker, at det her det er det, jeg vil. Der kan være et eller andet, som altså et eller andet, hvor du spærrer ben for dig selv, og ikke tror, at noget er muligt, eller altså der er et eller andet, du skal vågne op til, et eller andet, hvor du virkelig skal se, at det er noget, altså det er dig, der skal skabe det her, det er dig, der skal få det til at ske, det er dig, der skal indse, hvor mange muligheder du har, og hvor værdifuld du egentlig er, og hvor jamen det kan være alt muligt, det her med at indse, at selvfølgelig kan du det. Selvfølgelig kan du det. Du kan, hvad du vil. Og hvis det fylder for meget det her med at finde ud af, jamen, hvad filerne er det, jeg vil, fordi der er så mange muligheder, så vil det være rigtig godt for dig at få givet dig selv plads til ro, til at få skabt ro omkring dig, og i dig, for du sådan rigtig kan mærke efter, for hvis der sker for meget, så er det umuligt. Jeg lægger lige mærke til på det her kort her, hernede, nu kan du kan ikke se det på videoen, men der står i stilhed, nu kan jeg ikke lige oversætte den. In silence, peace prevails. Og så lægger jeg mærke til den der lille ugle der sidder på hendes skulder. At der, altså din intuition vil du allerbedst kunne høre, når du får skabt den her ro her. Du vil allerbedst kunne mærke, hvad det er, du skal og vil, når du får skabt ro omkring dig. Ja. Der er egentlig ikke så meget mere, der lige dukker op. Så jeg vil afslutte den her, men jeg håber, at du har kunne bruge nogle af de beskeder, der er kommet. Og hvis du ønsker en personlig læsning, hvor det er kun af din energi og eventuelt dine spørgsmål, som jeg stiller ind på, så kan du sende mig en privat besked, og så finder vi ud af det derfra. Og ellers så vil jeg ønske dig alt det bedste fremadrettet. Og ja, det var det.